Der var alle sammen. Vi vil gerne lave forsøg, der hedder toners frekvens. I det her forsøg, der skal vi blandt andet også bruge en mikrofon, og den har vi tilsluttet til vores frekvensmåler, hvor den selvfølgelig er tilsluttet til input A, hvilket er meget vigtigt. Det siger Camilla nu. Og så derefter så skal vi bruge stemmegafler. Først så har vi en stemmegaffel på 440 Hz her, og det har vi simpelthen også her. Men her er der bare lodder på, og det forklarer vi lidt mere om i vores forsøg. Og her, der har vi også en stemmegaffel på 1700 Hz. Det er så det, man skal bruge. Det første, vi skal i forsøget, det er, at vi simpelthen skal have tændt vores frekvensmåler. Og det gør vi ved at trykke på power, og så får vi den funktionen helt ned til frekvens A. Og det gør vi bare på den her måde, ved at vi trykker på det blå, ned på frekvens A. Og så venter man lige lidt. Ja, vente. Så, nu skulle den gerne være klar. Og så skal vi så have nogle forskellige lydkilder. Og vi har så valgt den her stemmegaffel på 440. Og den tager du så, og så måler du 3 gange. Ja, først 1 gang, og 2 gange, og 3 gange. Og så skruer du den ned, og så tager du gennemsnittet af det. Og så gør du det et par gange med nogle forskellige lydkilder. Og så skal vi så finde ud af, hvad der sker, hvis vi putter de lodder her på den her. Vi starter bare lige med at prøve, hvordan det lyder. Det lyder rigtig godt, og klangen den er fin og alt sådan noget. Og så skal vi lige se, om vi kan prøve. Så slår vi den lige ned igen. Den giver sådan, altså det er som om, at de lodder her, de opsummerer lyden, og at så kommer den rigtig videre. Ja, det var så alt, hvad vi havde for den her gang. Tak fordi I så med i Nico Justus fysiklæring. Adios. Adios.